Hej Mads. I den her video vil jeg gerne lave en forklaring af topunktsformlen. Selve hele formlen for din topunktsformel hedder y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og når du bruger den formel y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, så finder du det a, som er dit hældningstal. Så det er det første, vi vil gøre. Vi har vores punkt hernede, p, som er minus 3,4, og vores punkt Q, som er 7,13. Inden vi helt begynder, er det vigtigt at putte vores y2 og y1 og x2 og x1 ind i de forskellige punkter. Så det har jeg gjort her. Så mit minus 3, det er mit x1, og mit 4, det er mit y1. Min 7, det er x2, og 13 er y2. Nu da jeg ved, hvad min x og y-værdi er, og de forskellige punkter er for noget, ind på tallene, vil jeg nu putte dem ind i selve punktformlen. Nu har jeg puttet mine tal heroverfra ind i selve topunktsformlen, så det hedder 13, som var vores y2, minus 4, som var vores y1, divideret med 7, som var vores x2, minus 3, som var vores x1. Og det bliver så a, som giver 15,42. Nu da vi har fundet vores a, skal vi finde vores b, som er skæringen i y-aksen. Det gør vi ved hjælp af formen, der hedder y1 minus vores fundne a heroverfra, gange med x1. Nu da vi ved, hvilke punkter der skal ind i vores formel for b, kommer det til at lyde således: 4 minus 15,42 gange minus 3, som giver vores b. Og det har jeg så regnet ud, så b er lige med 50,26. Så det vi kan gøre nu, det er, at vi kan skrive vores lineære funktion ved hjælp af de tal a og b, som vi har fundet som er en af de to vigtige faktorer, som er i vores lineære funktion. Vores lineære funktion kommer så til at hedde fx er lige med 15,42 gange med x plus 50,26.